Mange, der er lidt nervøs over at gå i gang med min bog. I er bange for, at den bringer jer. Den bringer heldigvis ikke kun sorger, for det gør et liv jo ikke. Mit liv har bragt mange glæder. Og det har jeg forsøgt også at putte ind i bogen forskellige steder med nogle humoristiske vinkler på. Og så det vigtigste af det hele, det er, at den slutter jo godt, fordi det er jo her, hvor jeg er endt. Og jeg har ikke kunnet komme i tanke om noget bedre end at vise det ved skøn leg her i min idylliske have. Så min bog slutter med børn og jeg, der hygger sammen, drøner ned over jordvolden, ned igennem mælkebøtterne, og hvor vi bare nyder det liv, jeg har her. Lige præcis her, hvor mælkebøttebarn i blomst nu har sine rødder.